TV2 og DBU sponsorer Arla og Dong Energy fodboldlandskamp. Du lige dit hopla lige nu, også, Leo. Kasper Jacobsen er tilbage med helt nye afsnit. Dansker, mand! Kasper Jacobsen som tur med 2150. Ugens rekruttid er slut. Nu starter BS den operative med det tunge skridt. Så var jeg til mit ben. Men Bubber er ikke glad for vognen. Følg Bubber og BS i trøjen. Onsdag kl. 20. Luk øjnene. Jeg sviger søn, Mads' svigermor. Det er det, varme svigermor. Nu går du ikke med mig.